Nej, kun halvt. Husk nu, når jeg siger bokser, når jeg siger stop, så stopper I. Er vi klar? Og jeg vil lige sige 3 minutter lang tid. I får for en halv minut for en mellemtid, når der er 1 minut tilbage, når der er halv minut tilbage, og så når der er 10 sekunder. Skal I hilse? Ja, I skal spise. Mens I kan. Hej, hvad er det? Næste skal Bjørn, sekundant dernede. Hej. Boks! Det er roligt af vinden. Og kør venstre. Venstre. Godt, Christian. Ja. Så kom ud. Ja, sådan. Det kan du også. Godt nok, Emil. Udmærket. Og kom tro på det. Kom med den venstre der. Først. Udmærket. Brug din jab, hold ham væk. Det er dig, der har lange arme. Emil. Ja, der er noget gået med de parade, Emil. Der er gået 1 minut. Så venstre først, Emil. Ja. Kom med parade, Christian. Uppercut. Nej, jeg skal lige gå til Jimmy. Vi banker dem op. Og det er Niklas godt. Er der noget kamp? Først. Husk parade, Kom! 1. 2. Kom først. Han bliver brugt kræfter. Ja, det er godt. Der var 1 minut tilbage. Første omgang. Hvor mange skal I gå? Det er lige det. Det er omgang. Det tempo skal du ikke holde. Men det er jo det. Kør med det venstre. Dybt. Gå hjem. Dybt. Ja, kom. Find det med venstre, eller dybt med højre. Lige stød rød hjelm. Slå hjelm. Find det med venstre, eller dybt med højre. Der er halv minut tilbage. Det er Emil. Hvad er det første omgang? Ja, det er første. Følg op på den, Christian. Keep højre. Blå hjem, keep højre. Tid! Ja, okay. Jeg skal ikke se ondt. Det er bare en æsbåd. Det er Min skue nu. Kom med den stive venstre der. Det er vigtigt at holde den. Det er ikke... Hvad er det i gang til at komme ud? Der er en næsbåd. Det er bare en æsbåd. Prøv. Kør her. Hey. Christian, kør her. Ikke så med ansigtet. Nem træer, du kender sgu da reglerne, mand. Du må ikke stå og sekundere derfra. Neutral er hvidt. Boks! Go. God højre, Emil. Skål ned på bluset. Ja, Boks, man skal bare ikke tage en anden. Så par nu. Million.
lidt, når man kommer her. Kom igen. Kom nu. Kom så, Emil. Og så til at gå til. Der er ikke så meget diplomboksning, René. Du får lov til at gå til. Kom nu, Christian. Kom så, Christian. Christian, tilfreds skud nu. Kom. Dyb med højen. Kom, dyb med højen. Kom nu. Og så dyb med højen. Ja, igen, Martin. Få højen med. Få højen med. Kom nu. Få højen med. Få højen med. Kom nu. Christian. Kom så, Christian. Kom så, Emil. Så tæt på. Christian, kom nu. Udmærket. Sådan der. Dyb. Sådan igen, tilbage igen. Kom nu, Emil. Du er en halv minut, dreng. Kom nu. Dyb med højen. Dyb med højen. Dyb med højen. 10 sekunder. Sådan der. Udmærket. Og Rød, brug din lige stød. Lige venstre. Og Jørgen. Det er meget fysisk. Udmærket. Sådan der på afstand. Sådan der. Det er godt, det der, drenge. Det er sejt, mand. Sådan der. Væk frem, væk frem. Der var gået. Rigtig 1, 2. Højre. 1, 2, 3. Over neutral, Jørgen. Boks. Ro på det. Udmærket det der. Så ud igen. Ud og ind, ud og ind. Sådan der. Rigtig godt. God lige venstre. Du er et slag. Kom igen, kom igen. Christian, rolig. Bare tag det stille og roligt, Christian. Rolig, Christian. Stille og roligt op. Kom, kom med min. Fortsæt. Kom nu. Kom nu, du får se på. Kom op på. Den så. Sådan der. Rigtig godt. Sådan der. Kom igen. Sidste minut. Kom, skram. Op med varerne. Kun en minut. Kom der. Sådan der. Kom, Christian. Kom. Må ikke vende siden der. Kig på. Kom. Kom nærmere. Lige ved at være der. Sidste minut. Boks. Der er halv minut tilbage. Kom så, Christian. Kom så. Kom så. Op med det halve minut. Kom igen. Bare kæmpe det der, Emil. Fortsæt. Op med varerne. Og der er halv minut tilbage. Kig op, kig op. Op med varerne. Snart 5 sekunder tilbage. Kom så. Sidste 10. Kom, kig op. Kig op, Christian. Udmærket. Pisse godt kæmpe det der. Stop! Holdkamp. Vinder med dommerstemmerne 3-0 videre til næste omgang. Emil!